Hej YouTube. Jeg har lidt gavetid. Jeg skal åbne gaverne. Jeg har nok kun bedre 2 eller sådan noget venner. Men indgave. Ja, det var den pige, der var mega sød. Og det var Trine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Har jeg fået sted. Og en trøje, tusind tak. Så har jeg også fået en sort top. Den er også rigtig glad for. Og en pudestol. Så har jeg fået sådan en noget pearl headband. Et eller andet, noget hårbånd. Den er glad for. Og dukkehoved shorts noget. Fra Anemone 1, 2, 3, 4 har jeg fået. Kærlighedsbriller. Anemone igen har jeg fået. Sko. Tak. Tusind tak til. Jeg skal have en. Og så får jeg rygsæk. Anemone. Og nogle briller, der sidder på hovedet. Tak for det så. Så har jeg fået en rigtig fin trøje. Og en rigtig flot top også. Sort. Og så fik jeg den også lidt hvid. Sort pakke. Se Line Memor DD6 film. De hedder Bella og de 7 sten 1, 2 og 3 uge. Sort hår, det er jeg glad for. Rigtig glad for. Noget flot for et hold. Jeg har det til sort. Det er virkelig flot. Simon 1, 2, 3, 4 en gelé auto. Den sidste gave. Det er armbånd. Okay, nu vil jeg lige se, hvad jeg har fået. Den der, så en top med, tror jeg. Det der. Ja, okay. Så tager vi alt af. Så tager vi den der på. Nu skal vi have det. Okay, den der. De nye sko, de er mega fede. Den der skat. Og kan det jo nej. Der. Skal også lige til ferien. Mascara. Den der i stedet for forskellige. Okay. Så tager vi også den der. Det er mega fedt det der. Jeg vil gerne sige tak for gaverne til Anemone 1, 2, 3, 4 og Trine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tror jeg det står. Ja, det var det. Tak for denne gang, og det her, det skal jeg lige melde på, det er den første video med lyd på, fordi jeg har downloadet et nyt webcam-program, og det virker super fedt. Jeg kan optage maks 15 minutter. Det er fint nok for mig. Hej hej!